Okay, det her det er ligninger for de to koordinatsæt, som står herovre. Og så trækker jeg de to koordinatsæt fra hinanden, så jeg siger y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus ax1 plus b. Og så fordi det er minusparentes, så ændrer fortegnene, så der kommer til at stå ax2 plus b minus ax1 minus b. Også fordi der står plus minus b, der plus b minus b, så går de ud med hinanden, så der står y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Så er de fjernet. Og så sætter man a uden for parentes for at isolere x'erne, så er 2y y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Og så dividerer man med x2 og x1 på begge sider, så der står y2 minus, eller divideret i x2 minus y1 divideret i x1 er det med a parentes x anden minus x første, eller 1 divideret i x2 minus x1. Så der kommer til at stå y2 minus y1 divideret i x2 minus x1 er lige med